Jeg hedder Kim, jeg er 28, arbejder hos Lindborg. Jeg går fast herude på Fredericia Bryggeri, og det har jeg gjort i 7 år. Min primære arbejdsopgave det er styring og styringsanlæg, fejlfinding på det automatiske anlæg. Sørge for, at det kører hele tiden. Herunder vedligeholdelsesopgaver og haste reparationer. Jeg bliver typisk ringet op, og så er det bare ud af vagten, ud at løse opgaven, få det op og køre igen hurtigst muligt. Det er meget dyrt, når de lukker ned herude. Det skal helst køre 24 timer i døgnet. Elektrikerfaget det er jo et fag, men aldrig bliver færdiguddannet i. Der er et væld af muligheder. Mit lærerforløb, der mente min mester, der var ikke noget, der hed lærlinger og svendeopgaver. Det var fuld skrue fra starten af.